Jamen, jeg er med til at arrangere IT-camp for piger, fordi jeg synes, at det er vigtigt, at flere piger får øjnene op for de her IT-uddannelser, der findes. Og så håber jeg bare, at pigerne går herfra med en god oplevelse og måske lidt tættere på at vide, hvad de gerne vil i fremtiden. Jeg har valgt at være med på IT-camp, fordi jeg er bevidst om, at det er et fag, der er domineret af mænd, og jeg vil have bekræftet, at det selvfølgelig er lige så meget til kvinder, og at man også sagtens skal få succes inden for faget som kvinde. Jeg synes, at man skal vælge en uddannelse inden for IT, fordi at man for det første har rigtig gode jobmuligheder bagefter, og fordi man for det andet kan være med til at skabe fremtidens nye IT-systemer. Og så synes jeg, at på IT-produktudvikling, at det er fedt at arbejde både med innovation og design i sammenhæng med IT. Det, jeg håber på at tage med hjem fra IT-campen, er at få lidt mere indblik i, hvilke forskellige retninger, der er inden for faget. Og det håber jeg så senere kan hjælpe mig med at vælge en uddannelse. Jeg håber, at pigerne går herfra med en fornemmelse af, at de har haft 3 gode dage. Og så håber jeg, at de synes selvfølgelig, at uddannelserne er spændende, og at de måske er blevet lidt mere klar over, hvad de kunne tænke sig at læse i fremtiden.